velkommen til ugens ord, som vi optager med en vældig stærk vind, nemlig ved øen Skjernøy i det sydlige Norge, hvor Lars og jeg i øjeblikket er på en kampagne inde i Humstern Bedehus. Men vi har denne dag valgt at besøge min svigersøns forældre, Leif og Marion Jensen, som bor her på Skjernøy, og naturligvis vores datters svigerforældre. Og nu har Leif, som vi skal høre på om lidt, han har givet os en lille tur her, og som du kan kanskje se på vores hår, så er her kraftig vind. Når vi har med søen og havet og vinden at gøre, så har vi altid med noget vældig smukt, men også noget vældig farligt og dramatisk at gøre. Vi sendte vores 12 middags udsendelse herinde fra havnen hos en gammel fisker og fra hans fiskerhytte, og han fortalte os om de mange mennesker, som der hen ad vejen aldrig var kommet hjem fra havet, og han har boet her i mange år, og hans tipolde forældre har også boet her på øen. Og han fortalte blandt andet om den losbåd, der aldrig kom hjem, og efterlod 19 faderløse børn her på Årø. Og hvis vi kigger over på klipperne der, og der ligger et ubeboet sommerhus længere inde, så var det faktisk de klipper, hvor for cirka et år siden, at der var en dansk ung mand fra Aarhus, som der havde startet på en fisketur her på den anden side af øen, men hvor båden den kæntrede cirka 3 km ude i havnen, eller ude i søen, i havet. Og de forsøgte at komme i land, men først druknede de to, og så forsvandt de næste to. Og så var der denne fantastiske unge mand, som jo er livredder til daglig, der med den sidste kammerat på ryggen svømmede videre, og svømmede i alt cirka 8-9 kilometer, mener man. Og så efterlod han sin kammerat. Han fandt en sort sæk, og han hyldede ham ind i den, og efterlod ham på en af øerne her. Og det var jo et Leif, der står her, som hente ham sammen med en kammerat. Og ham, der så gik videre, han gik ind over klipperne herover på foran mig, og så den vej ind og fandt det første hus ved cirka midnatstid, hvor han står nøgen med blot et par underbukser på, og der var blod overalt. Og derinde bliver han afvist ved det første hjem, fordi de var bange for, hvem står der, men det næste hjem åbner op, og så har vi ellers sidenhen kendt hele den dramatiske historie om disse 6 unge mænd. Vi må sige, at lykken, hvis vi kan tale om lykke overhovedet, når der er 4 unge mennesker, der dør i en ung alder, så må vi vel alligevel sige, at lykken var, at alle 6 troede på Jesus Kristus, og derfor, at den, der tror på Jesus, skal ikke dø, men dog leve. Og det er vel endnu en beretning om, hvor hurtigt tingene kan ske, at fra en lysttur, en fisketur, en glædestur, at pludselig så var sandheden omkring livets korthed og dødens vished og evighedens længde, så var det aktuelt for disse 6 unge. De 2 fik så lov til at overleve og leve videre, men de 4 er nu hjemme hos Jesus og skal genforenes med deres forældre. Men Leif, jeg vil vende mig til dig. Nu står du som skipper og som kaptajn for os ved roret her. Men det er jo også vigtigt at have en kaptajn og en skipper i vores daglige liv som menneske. Hvad kan du dele med vores kære lyttere og seere omkring det at have Jesus ved roret? Det at være
en kristen og har Jesus som sin frelser, da har du en veileder som hjelper deg og leder deg gjennom hverdagen. Hvor du er, om du er på sjøen, eller om du er på land, eller hvor du beferdes, så vet du at du har en trygghet, og en som vil det bare det beste. Og å være en kristen, det er det beste noe menneske kan gjøre, og ta imot Jesus Kristus som sin personlige frelser, det er det viktigste alt i livet. For når du har Jesus i hjertet, da har du en trygghet som ikke du har når du ikke er en troende. Og jeg vil anbefale alle å ta imot Jesus som sin personlige frelser. Det er han som gjennom sitt ord, gjennom Bibelen, Guds ord, så viser han den vei vi skal vandre. Han viser hvordan vi skal være i hverdagen, hvordan vi skal behandle våre medmennesker, og han viser oss hvordan vi skal ferdes, uansett hvordan i livet om vi møter motgang, om vi møter prøvelse, eller som det Moses fortalte her, at det var noen som omkom på sjøen, at det var noen som ble redda, og så kan de fortelle om at de har Jesus i hjertet, og de har Jesus som sin frelser, som sin skipper, ombord i en livsbåd. For båden vår, det er vårt liv, og det er den som skal bære oss igjennom til vi en gang er i Guds himmel. Vi synger en lille sang. Kanskje det er en barnesang, men den er jo lige så gyldig for os voksne. Om min båd er så lille, og så videre. Kan du huske den på norsk, Leif? Ja. Jeg skal ikke synge, men jeg kan referere. Min båd er så liten, og havet så stort. Men Jesus har grepet min hånd. Når han fører båten, så går det så bra. På veien til himmelens stad. Tak skal du have, Leif. Ja, min båd er så lille, og søen og havet så stor, og stormene er der. Men med Jesus ved roret, halleluja, der kan vi alle sammen komme til at opleve et trygt liv. Og det skal være vores ønske her fra det smukke vand, det smukke indsejling. Vi har broen her foran os, der forbinder to dele af Skjernøy-området. Det skal være vores hilsen til dig, vores opmuntring til dig, at tro på Jesus. Han er vejen, han er sandheden, han er livet. Ingen kommer til faderen uden ved ham. Men er vi først kommet til ham, der er du også kommet til Gud som din himmelske far. Han er skipper, han er første styrmand, og hvor han får lov til at være det i dit og mit liv, der kan der være nok så mange storme. Båden kan føles nok så lille. Jeg kan føle mig nok så ængstelig og alene og ensom. Men det vil altid vise sig, at skipperen, styrmanden, kaptajnen, at han har tjek på det hele. Og som vi hørte i går aftes i Humstern Bedehus, hvor Mette og Roald Rukker, de sang, der sang de om dette, at Jesus, han kommer aldrig for sent nogen gange. Og det er sandheden. Det kan godt være, at vi synes, han kommer for sent. Det kan godt være, at jeg synes, han skulle gribe anderledes ind. Men han kommer ikke for sent. Og når han kommer, så er det for at hjælpe og gribe ind. Leif, tak skal du have for en fin tur her i din båd. Det var bare hyggeligt, at der kunne være med ud en liten tur. Nå har vi kørt sakte, og sola kom frem her. Det har regnet tidligere i dag, men nå skinner sola. Det er bare til å takke at vi fikk denne fine turen i sammen. Tak skal du have, Leif. Og vi har også spist en flot fiskefrokost, som Leifes hustru, Marian, hun har lavet til os med torsk og en anden, der hedder Kolja, cirka også en torsk, men det smagte så godt. Så Gud velsigne dig, og må du smage noget, der er godt, og det bedste, du kan smage, det er smag, at Herren er Gud. Halleluja. Gud velsigne dig, Guds fred, og tak for nu her fra båden omkring Skjernøy i Norge.
Så flot. Og sikke en solskin. Står der en på? Jeg tror, at hele motoren...